Tusind tak for den pæne velkomst, og så sandelig også mange tak for invitationen til at få lov til at tale her på Kvindernes Internationale Kampdag. Jeg vil gerne starte med også at rette en tak til Hendes Kongelige Højhed, Kronprinsessen, fordi de igen i år deltager her i Vega på Kvindernes Internationale Kampdag. Deres engagement for kvinders rettigheder og reproduktive sundhed, den er uvurderlig. Tak for det. Og så selvfølgelig også en tak til alle jer, der deltager her. Alle organisationer, kvinder og mænd, for at I møder op og for at I har i den grad været med til at fejre dagen. Jeg har selv glædet mig utrolig meget til den her festlige finale på 8. marts fejringen. Og hvad har jeg så rendt rundt og lavet i dag? Jamen, jeg har sådan set brugt Kvindernes Kampdag på at tale med mænd om mænd og mænds brug af orlov i forbindelse med, at der kommer børn til verden. Og jeg kan love jer, at det har været en sindssygt interessant dag, fordi det er altså en samtale, der er brug for. Udviklingen, det er rigtigt, den går sådan stille og roligt, måske i den rigtige retning, og det synes jeg sådan set er positivt. Det er positivt både af hensyn til fædrene, til familierne og til forretningen. Fordi punkt et, så får fædrene altså mere tid og et bedre relation til deres børn. Det kommer familien til gode. Og så er der også gode undersøgelser, blandt andet fra Rockwool-fonden, som tyder på, at mødrenes løn stiger, når far tager mere orlov. Og så er det altså alt i alt en god forretningscase. Så det har været rigtig godt at være i gang i dag. Jeg startede tidligt i morges ude på produktionen på Novozymes i Bagsvær. Og her der er 95% af medarbejderne, de er mænd. Det er en virksomhed, som synes, det er vigtigt, at der er skabt lige muligheder. Så alle medarbejdere, mænd som kvinder, har ret til 15 ugers barsel med fuld løn. Og det synes jeg da er ganske flot og ganske imponerende. Det, der overraskede mig lidt, var så gennemsnittet for de mænd, jeg talte med, og gennemsnittet for virksomheden er, at mændene bruger 11 ugers orlov. Men 11 uger, det er trods alt ikke så ringe endda. Men det, der var allermest interessant og allermest opløftende, det var sådan set meldingen fra mange af de unge mænd på arbejdspladsen, som sagde, det, der virkelig fungerer godt for os, det er, at kulturen på arbejdspladsen blandt de ældre medarbejdere, blandt vores kolleger er, tag nu og udnyt den barselsmulighed, I har. Gør det og nyd hvert sekund. Og det er det, de gør, og det synes jeg var meget, meget positivt at tage med sig. Senere på dagen så var jeg i Brøndby ude hos virksomheden Pond Equipment, som blandt andet sælger entreprenørmaskiner. Igen en mandsdomineret arbejdsplads. Og her der talte jeg med en række af de mandlige medarbejdere. En, der skal være far om 2 måneder. En med 3 børn, en med 2. Og fælles for dem var sådan set, at de vil virkelig gerne have lov at holde lidt længere barsel. De har ikke rigtig gjort det endnu, men de synes, at noget så egentlig banalt som et tv-program på DK4 eller TV4 omkring fædre og barsel, altså mænd på orlov, det er sådan et program, der hjælper dem med at få rykket ved de fordomme, som de et eller andet sted giver udtryk for, er enormt enerverende for dem at håndtere. Og helt ærligt, det går meget, meget bedre med den stigmatisering. De vil gerne tage sagen i egen hånd. Noget af det, de også sagde til mig, det er, vi er lidt bange for at komme til at kede os på den der barsel. Altså, der er vi lidt misundelige på mødregrupperne. Og vi vil gerne have, at der er nogle flere fædregrupper og nogle flere initiativer i den retning. Så det tog jeg sådan set med mig. Og så må jeg jo skuffe måske mange af jer med at sige, på begge virksomheder var der ikke nogen, der sad der og sagde, kære minister, mit eneste budskab til dig er, at du skal gå hjem og lave lovgivning og sørge for at lave mere øremærket barsel. Det var sådan set ikke budskabet for dem. Jeg er helt med på, at det er det for mange af jer. I gør i hvert fald tydeligt opmærksom på det. Men jeg kommer ikke med nogen overraskelser her. Jeg trækker ikke lovgivning op af lommerne. Det lover jeg jer. Det er en garanti. Jeg er et liberalt menneske. Jeg mener, det er afgørende vigtigt, at den enkelte familie selv kan få lov at bestemme, selv kan få lov at fordele det. Og det var klart budskabet
fra både Bond Equipment og fra Novozymes. Men, hallo, lovgivning, ja, ikke på min vagt. Men jeg vil så sige, at jeg er også blevet bekræftet i, at der vitterlig er brug for at sætte gang i den her debat om fars brug af orlov. Der er brug for at have gang i debatten i frokostpausen på virksomhederne, men så sandelig også ved køkkenbordet hjemme i familierne og også i bestyrelseslokalerne. Fordi vi skal altså have gjort op med den kultur, hvor orlov i vid udstrækning ses som mors orlov. Men det kræver handling, og det kræver samarbejde, og det kræver, at vi er flere, der står bag og seriøst arbejder med den her dagsorden. Og derfor så har jeg også i dag varslet kampagnen Aktion Fars Orlov. Med den her kampagne, jamen der vil jeg inddrage blandt andet virksomheder og de faglige organisationer i det vigtige arbejde, som vi alle sammen har foran os, i at få mændene til at tage del i fædreorloven. Fordi den giver altså gevinster for begge køn, og sådan er det jo med ligestilling. Der vinder vi alle sammen. Så 8. marts er i den grad en påmindelse om, hvor vigtig netop ligestillingsdebatten den er. Vi må aldrig holde op med at debattere. Vi må aldrig holde op med at udfordre hinanden, og vi må heller ikke holde op med at inspirere hinanden. For det er jo derigennem, og det synes jeg også, at vi har fået tydeligt bevist nu her med det musikalske indslag. Vi skubber på udviklingen, vi flytter grænserne, og vi skaber grundlaget for reelt lige muligheder. Til gengæld vil jeg så komme med den opfordring, at vi lader være med at kvæle ligestillingsdebatten i diskussioner om kvoter og øremærkning og lovgivning, også når det gælder fædres orlov. Fordi min anbefaling er, at vi taler om udfordringerne, uden at kaste os ud i en skyttegravskrig om metoderne. Jeg mener faktisk ikke helt alvorligt, at det er relevant at debattere, om det er ok, at en kvindelig advokat tager 2 ugers barsel, eller hvorvidt man kan være feminist og så samtidig posere topløs og trykke, eller om man skal bruge krudt på Emma Watsons bryster på forsiden af et internationalt magasin. Jeg mener, at vi burde være forbi det her, fordi kvinder må udfolde sig, som de vil. Vi må vise vores krop, hvis vi vil, og som vi vil, og det bør ikke forarve, og da slet ikke alle os, der går ind for ligestilling. Så set med regeringens øjne vil jeg bare annoncere her, at jeg faktisk mener, at der er langt vigtigere ting at debattere. Og det handler om at se på manglen på ligestilling i indvandrermiljøerne i Danmark. Det skal vi gøre til gavn for indvandrerkvinderne. Helt ærligt, der er steder i vores samfund, i vores trygge Danmark, hvor ligestillingen sådan set er sat ud af kraft. Der er alt for mange piger og kvinder i etniske minoritetsmiljøer, som oplever at blive begrænset i det at kunne udfolde sig frit, at kunne få lov at vælge de venner, man gerne vil være sammen med, eller de kærester, man gerne vil have, eller at gå til fritidsaktiviteter. Men det er der altså alt for mange, der lukker øjnene for. Måske lidt i den her misforståede hensynsfuldhed, og det er at lade disse kvinder og disse piger i stikken. Fordi vi kan ikke acceptere, at der visse steder hersker. Er det fordi, I er imod det her? Nå, okay. I synes bare, det er fedt at bue, fordi jeg taler om, at vi har ligestillingsproblemer i Danmark. Jeg mener ikke, at vi skal acceptere, at der visse steder i vores land hersker æresbegreber og kønsroller, som bare ikke hører hjemme i Danmark. Ligestilling mellem kvinder og mænd, det er en helt grundlæggende værdi i det danske samfund, og det kan ikke gradbøjes efter kultur, eller efter tradition, eller efter religion, eller efter hvor længe man har været i landet. Og for mig der er det altså bare afgørende, at vi, selvom det er et undtåeligt emne, det skal jeg da love for, men at vi tager debatten. Vi skal også have mere fokus på mænd og på drenge, fordi jeg tror uden tvivl, ja, at de er en del af problemet, men de er også en del af løsningen. Vi skal tage kampen sammen med de etniske minoritetsunge, for vi skal støtte dem med åbenhed, vi skal støtte dem med oplysning, og så skal vi støtte dem i, at flere tør sige fra over for negativ social kontrol og manglende ligestilling. Kan I ikke være enige i det? Nå, det var da dejligt. Det er lidt paradoksalt, fordi internationalt set,
der har vi sådan set lettere ved at stå sammen og insistere på, at kvinder og piger skal have samme rettigheder som mænd og drenge. Vi siger igen og igen, at kvinder globalt skal have mulighed for at bestemme over egen krop, eget liv, at kvinder skal kunne bestemme, hvem de vil giftes med, hvor mange børn de vil have, og hvornår de vil have dem. Men hvorfor er det så umiddelbart lettere at stå sammen om at holde fanen højt internationalt set, når der stadig er kvinder og piger i Danmark, som ikke frit kan vælge venner, kærester og ægtefælle? Min holdning er, at vi skal være lige så konsekvente herhjemme, som vi er det ude i verden, når vi taler om kvinder og pigers ret til egen krop og ret til eget liv. Og jeg vil kæmpe for kvinders rettigheder, både ude og hjemme. Og i næste uge, jamen der er vi rigtig mange, som tager til den årlige FN-samling i New York, kvindekommissionen CSW, netop der for at kæmpe for kvinders rettigheder globalt. Og der er nok at kæmpe for. Der er fortsat ekstrem modstand i en række lande mod netop at give kvinder rettigheder og muligheder for uddannelse, for job og for karriere. I Rusland lige nu og her, jamen der behandler Dumaen et forslag om stort set at afkriminalisere vold i hjemmet. Og Trump, ja det har du været inde på, Susanne, hvad han har gang i. Og det er hovedrystende bekymrende, og derfor var det også godt, at vi fandt midler, 75 millioner kroner, som netop kan gå til de organisationer, som bliver ramt af den her amerikanske beslutning. Nu skal jeg slutte. Jeg vil slutte med at sige, at jeg mener, at vi er nået langt med ligestillingen i Danmark. Vi kan godt være stolte af, at vi tilhører verdenstoppen, sådan som jeg også har beskrevet det i en kronik i den her uge. Og ja, der er områder, hvor vi kan gøre det bedre, hvor manglende ligestilling simpelthen forhindrer det enkelte menneske i at udfolde sit talent frit, i at udnytte sine evner og i at udleve sine drømme. Så jeg ser frem til at være med til at skabe rum for de her debatter, og jeg ser frem til at være med til at skubbe på udviklingen på de centrale områder, for det er kun i fællesskab, at vi kan sikre lige muligheder for alle. Fortsat god festaften.